dag er det den 21. december. Og kassen her, dåsen, den har stået og ventet på dig lige siden i går. Så det var godt, du kom nu. Lad os prøve at se. Først skal vi måske lige lytte. Der er noget dernede. Men det, jeg synes ikke, det lyder som om, at der er så mange ting. Nej, det er der altså heller ikke. Skal du se. Der er kun 1, 2, 3, 4 ting. Det var altså ikke meget. Nej, der er ikke mere. Lad os se, hvad det er. Det kan være, det er nogle gode ting, så. Der er sådan en fjer her. Fra en fugl. Så er der en lille sød bjørn. Jeg tror måske, det er en bjørneunge. Oh. Så er der en fjeder. Det er sådan en spring, der kan hoppe afsted. En fjeder, fjeder, fjeder. Og så er der sådan en chili. Fra sådan en chiliplante. Jeg ved ikke, måske har du smagt chili, eller måske ved du bare, at chilier, de kan være rigtig, rigtig stærke. Men de kan også smage rigtig godt. Når der ikke er så mange ting i dåsen, så burde det være nemt at gætte, hvad for en lyd det starter med. Jeg prøver lige at sige det igen, se om du kan høre. Fjer, bjørn, fjeder, chili. Nej. Det synes jeg overhovedet ikke er nemt. Jeg prøver det igen. Kan jeg skal prøve for den anden ende. Chili, fjeder, bjørn, fjer. Ej. Jeg synes altså, at den er svær. Jeg tror lige, jeg prøver. Hvis jeg nu skriver ordene ned, kan det være, at det bliver lidt nemmere. Lad os finde. Oh, det var den rigtige dag lige med det samme. 21. december. Et total og et tal. Prøv lige at skrive ordene. Der var først en fjer. En fjer. Så var der en bjørn. Kan du se noget her, som er det samme? Noget, der er enst? Måske et bogstav, som er både i det ene ord og i det andet ord. Ja, der er sådan et her, et R i begge to. Men det er jo ikke en af de første lyde. Vi skal op i den her ende af ordet. Ja, og der kan du se, der er der et J i det ene ord, og der er også et J i det andet ord. Det er det, der siger den her lyd. J, J, J. Ligesom i fjeder, bjørn. Hvis der ikke var noget J, så ville det være en fær og børn. Så ville en bjørn blive til en børn. Men der er jo et J, så det er bjørn. Børn, bjørn. Børn, bjørn. Fjer, fær. Fjer, fær. Så jeg tror, det er noget med det her. Lad os prøve at skrive det næste ord. Hvad var det? Det var en fjeder. Fjeder. Ja, prøv at se. Den går igen. Vi har fundet det. Den lyd, som de fire ord i dag har til fælles, det er, at de alle sammen har en eller anden lyd, og så kommer der en j bagefter. Fjer, bjørn, fjeder. Så mangler vi bare chili. Kan du høre det? Chi, i, i. Ligesom fi, fi. Hvis der ikke var i-lyden i chili, så ville det være en tili. Men det er en chili, ikke en tili. Prøv lige at skrive chili. Det var mærkeligt. Chili starter med den der samme slags lyd som de andre, men man skriver det på en anden måde. Prøv at se.
Det er nogle helt andre bogstaver. Så her der er det H'et, der siger J-lyden, eller hvad? Og det er faktisk, når C og H står sammen, så kommer der sådan lidt J. Så bliver det til chi, chi. Og det er det, der kan være rigtig svært ved at lære at skrive. Det er nogle gange, der ved man lige, hvad for et bogstav, der skal til for at skrive en bestemt lyd. Og andre gange er der en lyd, der kan blive skrevet med forskellige bogstaver. På det ene tidspunkt er det den ene, på det andet tidspunkt er det den anden. Det er derfor, man skal øve sig i det i lang tid. Chilien lægger vi ned. Fjeder lægger vi ned. Bjørn lægger vi ned. Og fjer lægger vi ned. Whoopsie. Jeg er meget glad for at sætte låg på den her i dag. Jeg synes altså, den var lidt svær i dag. Måske er den nemmere i morgen. Måske er den endnu sværere i morgen. Ja. Det må vi se. Vi ses.